Hej YouTube. I dag er stor flyttedag. Vi har fået vores forever home. Og Daisy, hun bliver den første, der flytter derned. Det bliver huset. Nu skal vi, fordi vi bor i lejligheden. Så vi glæder os lidt til at komme ned på jorden igen. Så vi har fået vores hus. Vi fik nøglen i går. Så nu er mig og Daisy på vej. Så vi kan flytte, uden vi bliver for stresset. Ligesom der kommer nogen hunde her, det gør der ikke. Flemse, han er nede og hente Lars. Malikas far. Kom så, Daisy. Så skal de lige have en flyttebil. Og så giver vi den gas. Men allerede lige om lidt, så kan jeg prøve at vise jer. Jeg prøver at vise jer, hvordan huset ser ud. Det er faktisk meget hyggeligt. Det er et lille hus, men det er hyggeligt. Og det er helt perfekt til mig, Flemse og Malika. Jeg glæder mig til at vise det. Så bliver der pakket seng. Og men vi fortsætter i morgen. Så hold da op, der er meget lort. Men det er så den her lejlighed, vi siger farvel til. Guys, skal I lige se det nye hus her? Det er lige i haven. Så godt nok fjernes ud på. Det er igennem haven, det her. Se, dejligt køkken. Og skal I se toilettet? Virkelig flot. Ja. Og her vil vi lige gå den her vej. Lad os se. Hej Daisy. Det er stuen. Og så har vi brændeovn. Og så er der første sal, hvor Malika, hun skal have værelse. Øj, der er varmt heroppe. Det bliver kæmpestort, det her. Hold da op. Det er sindssygt. Vi er simpelthen så glade. Og her kan vi blive boende forever. Ikke noget med, at det skal sælges, eller folk tager øjen på os, eller noget som helst. Hov, vi skal lige se i gang. Der er en træn. Dyrliv. Og hoveddøren selvfølgelig. Ej, det bliver godt. Skal vi have fundet din faste plads også, ikke Daisy? Det er mega godt. Det er her fedt. Jamen, det er fantastisk. Ja. Så vi vil gå i gang med at samle ting. Klokken er mange. Ja. Og så filmer jeg lidt, når vi begynder at komme på plads og sådan noget, tænker jeg. Hygge. Vi ses.